Hey jo, jeg skulle lave den der video. Det er ikke fordi jeg er sur på nogen, der siger det eller sådan noget. Men det var jeg lavede en sang, jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle vide om. Men det her, det var den meste jeg kunne. Men på, det er en meget god en. Men ja, jeg får det alligevel. Og jeg lige mistet lidt min stemme i det. Så det bliver ikke så godt. Og det er også bare så en pjattesang. Så jeg synger ikke min normale. Her kommer den. Jeg begyndte at smile. Nu til sangen. Det er præcis. Hvis man skriver dit navn op i den, så siger det præcis. Og hvis man sætter S og I, så bliver det præcis. Okay, I can